Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Så altså må I gerne efterlade et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg super, super glad. I dag skal jeg svare på et spørgsmål fra Matrico, der har spurgt, hvad ville du gøre, hvis du fik en chance for at rejse ud i fremtiden og kunne spille et spil hele tiden og leve af det? Hvad ville jeg gøre? Jeg ville da nok gøre det. Måske. Det kunne være meget fedt. Jeg gider på, at du tænker på, hvad det også er for et spil. Jeg kunne godt, hvis jeg kunne leve af at spille Zelda-spil, så ville jeg nok gøre det. Jeg elsker Zelda-spil. Men så skulle der komme nye Zelda-spil hele tiden. Okay. Hvis I gerne vil have en chance for at få læst jeres spørgsmål op, så skriv et spørgsmål ned i kommentarfeltet, og så lad os komme tilbage til spillet, for de leder efter en pørkelig. Og nu sker der noget. Hmm. Where's that music coming from? Oh. Hmm. In here? What are you doing, Pikachu? Karina Mitchell. Oh, I've never heard such a beautiful sound. Pikachu, come on. What's wrong, Cricketoon? Oh, Cricket! Oh! So sorry, didn't mean to intrude. No, it's all right. I was just a little surprised, that's all. I'm sorry. Are you going to be part of today's show? Yes. My name's Karina. Nice to meet you. Cricket! Cricket! And this is my partner, Cricketoon. Sorry, it seems to be in a bad mood. Pika! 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 Aren't you a cute Pikachu, huh? Don't let him fool you. Hmm? Lægger han anden på hende igen? Er det en psykopat Pikachu, det her? Grineren. Det siger hun til os. Og leder du efter et medlem af Maximum Music? Skal øvelserne til at starte nu? Nej, vi leder faktisk efter en Pørkelig. Mr. Graham spurgte, om vi kunne hjælpe. Og jeg ser, Pørkelig plejede at være her rundt lige indtil for et øjeblik siden, faktisk. Så du så, Pørkelig var her tidligere? Ja, den gik rundt og kiggede på mig, og så og Cricketune, og så gik den bare. Er du interesseret i violin? Det var en gave fra min bedstefar tilbage, da jeg var helt lille. Gætter på, det er sikkert at tænke, at du er en violinist, hva'? Ja, selvom jeg faktisk er ret ny violinist. Det var faktisk rigtig smukt, det du spillede. Jeg glæder mig til showet. Åh, tak, men hvad er der galt? Jeg er ikke så god til at blive værre på scenen. Jeg tror, jeg vil gå godt, så længe jeg performer godt, men jeg kan ikke helt tænke på, hvordan det vil være at tale foran kameraerne. Jeg er så nervøs. Men du har Cricketune til at hjælpe dig, ikke? Jeg er sikker på, at du vil klare det godt. Cricketune! Den siger helt sikkert, unge mand. Jeg havde Cricketune til at hjælpe mig med at tune min violin. Kan den gøre det? Ja, den er meget sensitiv over for lyde, så den kan komponere melodier lige på stedet ved at bruge dens arme. Wow, det vil jeg gerne se. Vi skal nok performe en duet lige om på showet. Du kan jo kigge med, hvis du gerne vil. Den kan finde lyde. Cricketune. Og du skal ikke være så defensiv. Vi er bare en fan af Karina. Lad os være venner, bror. Der går du igen med din chit-chat, Pikachu. Cricketune. Og du har mødt Pørkelig før. Det gør tingene nemmere. Kom den her rundt omkring. Tune. Så den kom for at slå lidt tid ihjel. Og så viste den dig. Så gik den der ud og kiggede og tog dit sted på sofaen og sov lidt. Og det er rimelig selvisk. Selv Pørkelig vil tage et hvert spot, som den synes er fedt. Lige meget, hvis der er nogen, der bruger det eller ej. Så den stjæler simpelthen steder. Karina. Karina er rimelig smuk. Kan du ikke lige introducere mig for hende? Cricketune! Hvad? Du kan ikke lade en eller anden tilfældig Pokémon få komme tæt på Karina. Hun er ligesom en datter for dig. Du er alt for overbeskyttende, Cricketune. Okay, slap af, Pikachu. Hvad delen laver han? Har vi nogle ting herinde ellers? Det virker ikke sådan. Okay, så han er sensitiv over for hørelse, og Ekans kan smage ting ud af luften. Kan vi vide, om vi kommer til at skulle bruge det senere? Han er herinde. Griner. Hey, har du fundet Pørkelig? Nej, ikke nu desværre. Jeg svæver. Hvor kunne den have gået hen? Det er altså ikke noget nyt. Jeg vil ønske, den stoppede. Og den har store, lille ører. Måske lige så store som mit ansigt, vil jeg sige. Wow, er de så store?
Det, måske er den også, er det en stor Pokémon. Okay. Chat? Vi leder efter Purgle. Har du set den nogen steder? Chat? Og det kan være, den gemmer sig i tøjrummet lige ved siden af. Hvorfor? Chat? Måske det er åbenbart Purgles daglige rutine at gå rundt og være sikker på, at ingen unge Pokémon-stjerner bliver alt for glade for dem selv. Hvad? Kan vi vide, hvordan Purgle er som person, eller som Pokémon? De siger, at Pokémoner efterligner deres partner, så det kan være, at den er lidt temperamentsfuld. Vildt nok. Kan det være, at den er ved siden af, så? Det er ikke sådan, at den der Pokémon har prøvet at få den væk, eller sådan noget. Nu må vi se, hvad der sker. Der er også en Mimikyu, der er forsvundet. Der er alt muligt mærkeligt. Så der, og det er jo så ikke dressing roomet, det her. Men nej, der var de andre jo inde. Vi kan ikke kigge på de her overvågningskameraer, hvor den er, det er ikke så vigtigt. Purgle. Siger Purgle er... Det er på grund af Purgle, at den ikke bare løber rundt omkring her, herinde. Hey, bare rolig. Bare rolig. Vi vil nok finde den for dig. Hvad? Ja. Den siger, Ivus drømmer at lave programmer, som alle kan se som en familie. Ivus har en drømmer om at lave programmer. Hvorfor er det en del ting, vi får? Purgle... Jeg mangler, og du gerne leder efter den. Det er rigtigt. Jeg er ked af, at Olga laver alle mulige problemer. Hvis du har brug for noget, så skal du bare spørge. Mellem dig og mig, så er Purgle rimelig glad for sig selv. Den er en tv-stjerne, og det er en Pokémon, og den vil gerne se så godt ud som muligt. Det lyder som, den er meget glad for sig selv, den der Purgle. Den kan godt lide at få sig selv til at se større ud. Det er mærkeligt. Alle de her skærme, de er mærkelige. Er alt okay? Det ser ud, der er den her mærkelige statiske ting på skærmene fra studiet. Hvad tror du, der kan få det her til at ske? Det ser ud som, der er nogle ting, der er mærkelige. Vi er nødt til at prøve at se, om vi kan fikse det før prøven. Hvad sker der herinde? Purgle, nu hvor du siger det, så tror jeg ikke, jeg har set den dag. Den plejer at gå rundt i rummene, hvor man tager tøj på. Jeg synes ikke, jeg har mødt den endnu. Den sagde, at den kunne være ved siden af, men det havde vi jo tjekket. Ved du hvad, vi prøver lige den anden side. Der har vi jo egentlig ikke været inde. Der er ikke nogen døre her. Mimikyu! Den drømmer om at være populær. No. Hey, kan du komme ud af vejen? Kiki! Hvad er det? Prøver jeg at stjæle din chance for at skinne? Ved du hvad? Kender du den her Pokémon, Pikachu? Kiki! Nej, det her det er Mimikyu. Det er en stjerne-Pokémon, som er meningen, at den skal lave den skal være med i showet efter Maximum's Music, åbenbart. Nå. Hvad er ved den med dig? Siden vi ligner hinanden, så tror jeg, at den er bekymret for, at jeg vil den stjæle dens spotlight fra den. Det skal du ikke bekymre dig om. Vi prøver ikke engang at være en del af showet. Hey, stop! Stop! Kiki! Tim? Kiki? Huh? Hvad laver du her, Mimikyu? Jeg troede, jeg fortalte, at du skulle blive i tøjrummet, indtil det var din tur til at komme på showet. Kiki. Hey, stop med at gøre modstand. Tim, kunne du lige fortælle din Pikachu, at den skal bruge sine angreb og få Mimikyu til at slappe lidt af? Well, undskyld. Pikachu kan desværre ikke bruge nogen angreb. Du behøver ikke at fortælle alle, at jeg ikke kan bruge min angreb. Virkelig? Jeg troede alle på... Jeg vidste ikke, at Pokémoner, som ikke kunne lave angreb, eksisterede. Ja, ja, ja. Ligesom om du aldrig har hørt det før. Hvem har brug for angreb, når jeg har min utrolige intellekt? Nå, lige meget hvad. Så kan jeg jo så ikke hjælpe det. Kom så, Mimikyu. Vi skal tilbage til der, hvor vi tager tøj på. Hvis du ikke tager dig sammen, så bliver du til at bande dig fra GNN. Eller smide dig ud. Kiki? Jeg gætter på, at truslen om et band var nok til at få den til at slappe lidt af. Vi ses senere, Tim. Åh, stakkels. Jeg kan godt lide Mimikyu. Åh, en voldsom scene. Mimikyu? Nå, det var ligesom en lille tyfon, hva'? Ja, og det var en stjerne-Pokémon, ikke? Vi fik ikke engang en chance for at spørge den om noget. Det kan være, den vidste noget om Purgle. Det er god pointe. Vi må gå hen og spørge den, faktisk. Ja, hvor delen røg den hen? Er det ned til? Det er ned til. Lad os lige tjekke, om vi kan finde Mimikyu inde i en af de her steder. Okay, hende har vi snakket med. Hallo. Sker der for alle de her dressing rooms? De ligner jo hinanden, dressing rooms, hvad vil vi kalde dem? Omklædningsrum? Selvfølgelig. Omklædningsrum. Dressing rooms. Det er godt, Jan. Hey, du.
Kiki. Du er låst ind igen, takket være os. Det er derfor, du har besluttet dig for at lave problemer over det hele, hva'? Kiki. Med den her hastighed, så vil du tabe til Magnemite. Magnemite? By the way, jeg tror lige, jeg har regnet det ud. Der er så meget interferens rundt omkring, fordi Magnemite er ude, men det er Perugly, der er nede i den der kasse i virkeligheden. Vi spørger om Magnemite. Okay, du gik lige forbi Magnemite, hva'? Skal den være på den næste show, eller hvad? Det kunne godt være. Kiki. Den prøver sikkert at få opmærksomhed fra en masse vigtige mennesker, hva'? Du er rimelig kompetitiv, hva'? Det er sådan, alle stjerne-Pokémonerne er. Den gik lige forbi Magnemite. Altså, Magnemite er her? Nej, den er jo ikke. Okay, det er derfor, der er så meget interferens. Hey, Tim! Okay, vi har været i stand til at finde ud af en masse om Perugly. Lad os tage noget tid for at tænke om det. Jeg ved godt, hvor Perugly er. Let's try and figure out where Perugly might be, based on its characteristic. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Of course. Hvor delen er det? Hvad skal jeg? Jeg tænker, det er det her. So you think it's related? If that's the case, it could involve another Pokemon. Which Pokemon do you think it could be? Hvor er Magnemite? Der. Now why do you think that? Okay. Magnemite er præcis det Helen. Bum. Det er jo forkert der. Nej, det var rigtigt. Sådan der. Magnemite had its nest taken by Perugly and moved to a new area. So it seems Perugly chased away Magnemite and took over its home. Which means Perugly is where? Han er i kassen. Det er der, vi er. Er vi i den øverste eller den... nej. Det er der, vi er nemlig. So. Now we know where Magnemite's cage is. Of course, we'll find it in the dressing room. Yes, det har vi løst. Det er jo lige her, vi er. Hvad? Der er Perugly. Se, hvem jeg har fundet, og vi havde ret. You found it. This is her darling Perugly? I think so. Wow, den er stor. Wow, talk about slacking off. Well, we found Perugly, but why is it taking over this spot? Yeah, that means the Magnemite is... What's that? You want to fight? Then Catmon. Pikachu, there's no time for a staring contest. I'm gonna find Keith. Hey, this isn't a staring contest. Okay, så den var gemt der. Helt fint. Tusind tak, fordi du fandt Perugly. Jeg havde aldrig troet, at jeg havde ikke tænkt på at kigge i det der bur der. Og åbenbart så jagede den Magnemite ud af stedet, så den kunne sove der. Jeg ser. Men hvor er Magnemite så? Jeg tror måske, den er løbet af sted. Men den var i hvert fald ikke her i hvert fald. Det er ikke så godt. Vi er nødt til at finde den. Jeg skal nok lede efter den. Tak. Kunne du fortælle Ivo omkring det her? Han burde være i kontrolrummet. Og så skal jeg nok tage Perugly hen til Olga. Jeg har det. Jeg skal nok fortælle ham. Kiki. Han ved ikke, hvor den er. Okay, hvad med Perugly? Kan vi egentlig sale med den? Ja. Ved du, hvor Magnemite var? Ja. Det ved du ikke. Nå, så kan vi finde den selv. Undskyld, at vi... Undskyld, vi forstyrrer dig, din højhed, sagde Pikachu til Perugly. Nå, så smutter vi bare direkte hen til. Fedt, hva'? Hvad? Magnemite er flygtet? Jeg tror, den er et eller andet studie. Det vil forklare, hvorfor der er så meget statisk elektricitet på de optagelser, vi har lige nu. Vi er nødt til at splitte os op og lede i studiet så. Tror du, du kan hjælpe os, Tim? Selvfølgelig. Lad os tage afsted, Pikachu. Bare et øjeblik.
Studiet er et stort sted. Uden en plan, så kunne vi lede hele dagen. Hvad vil du så gøre? Lad os tage Janmar for at hjælpe os. Den har et kamera. Hvis den har et kamera tæt på Magnemite, så vil den begynde at vise interferens på skærmen. Okay, jeg ser. Tror du, vi kan bruge Janmars kamera, jo? Det kunne måske hjælpe os med at finde ud af, hvor Magnemite gemmer dig. Gemmer sig selvfølgelig. Jeg vil efterlade det til dig. Tusind tak. Kan du køre mig, Janmar? Ja, ja. Jeg vil gerne have, at du filmer rundt i studiet, som jeg fortæller dig. Ja, ja. Okay, her er vores optagelser. Området med det mest interferens er der, hvor er backstage. Kom, lad os tage hen og sige hej til Magnemite. Og jeg troede lige, vi skulle igennem sådan en scene, men de fandt ud af, at backstage, der er Magnemite. Magnemite, there you are. Handle with care. Tim, come here. I found it. There it is, just as we suspected. Yep. They can finally start filming now. Why are you causing everyone so much trouble? You say it's Perugly's fault? Well, I guess that's only fair. It did steal your place after all. It probably takes after that Olga woman. What an obnoxious duo. Oh, yeah. We've gotten a good tour of the studio, right? Hvad? Siden vi har fundet Magnemite og alle kamerne, så burde alle kamerne virke fint. Lad os tage tilbage til studiet. Jeg har ikke lyst til at misse Karinas store øjeblik. Vi burde tage tilbage til omklædningsrummet, Magnemite. Og så har vi lyst den sag, og øvelserne skal til at starte, står der her. Nice. Wow, that's a rowdy audience. Except there is no audience. I guess that's the magic of television, right? Oh, starting. Hi, everyone, and good evening. I'd like to welcome you to Maximum Music. As always, I'm your host, Max, and... Max! That's not right. This is Chatot. So, today we have... We'll introduce the guests tonight. Thank you very much. I'm Olga Ellison, and this is... my darling Perugly. Oh, Chatot! Our show's being taken over again! Wonderful work, Perugly dear. Well, shall we get the show going? So, coming up next, a very special guest, a violinist you all know and love. Here she comes now. Miss Karina Mitchell. What are you doing? Clap harder. I'm clapping as hard as I can. Good evening. Great. And cut. So, Karina, smile a little more. Don't forget that, okay? He's right, you know. You've got to be more confident, otherwise nobody will care. Now. She obviously doesn't get it. It's her modesty and humility that add to Karina's charm. It seems like a lot of work to be on TV. No. Der er lidt kaos deroppe. Nå, hvad gør vi så? Skal vi snakke med folk her? Yes. Du var rimelig utrolig, Karina. Åh, Tim, undskyld, jeg er så ked af det. Det skal du ikke gøre. Bare gør den samme ting næste gang. Åh, tusind tak. Hvordan er det meningen, at jeg skal smile naturligt? Jeg håber ikke, at jeg ødelægger, når vi skal optage for rigtigt. Jeg er sikker på, at du vil slappe helt af, når du har gjort lave prøverne. Ja, jeg vil gerne se Karinas naturlige når hun er utrolig. Naturlig. Så kontrolrummet. Hører du mig? Kunne du lave et tjek på den sidste bid? Jo, har det. Hej, jo. Oh, hej der, Tim. Undskyld, kunne du lige vente et lille stykke tid? Jeg har mine hænder fulde med checks, selvfølgelig. At være en instruktør ser ud som om, at det er en masse arbejde. Måske skal du tale med de andre lige nu. Yes, lad os... Okay. Jeg ved ikke hvad, men det ser ud som om, at Max har været lidt ked af de sidste par dage. Jeg var ved at blive lidt bekymret for ham. Jeg tror, der er et eller andet, der bekymrer ham. Det kunne være, måske er han tilbage til hans normale selv i dag. Og det kan være, at tingene er blevet normalt igen. Max, er det Max egentlig? Og der er en samtale her. Okay. Hey, godt der. Job der, Olga. Du er stadig rimelig sej, når alt kommer til alt. Hey, hvad mener du med det? Siger du, at jeg ikke er nice? Hvad? Nej, det var ikke det, jeg sagde. Nå. Nu skal du starte med at tage dit job lidt mere seriøst fra nu af. Kom så, Perugly. Wow, okay. Slap af, mand. Åh, mand, hun har et temperament, der er ret vildt. Get out of my way! Wow. Det er Olgas stemme.
dens efterligning af stemmer er virkelig utrolig, og den har det samme tempo og alt muligt. Er det ikke rigtigt? Der er ikke engang noget hemmeligt trick eller noget. Jeg har det. Har det hvad? Hvad? Chatot responderer til Max's signaler. Tim, prøv at stoppe med stamp med din fod. Ligesom det her. Get out of my way. Wow. Det er, hvad jeg troede. Har du opdaget, hvordan Max han sætter hans fod ned tidligere også? Det må være et cue til, hvordan Chatot imiterer Olga. Og jeg har det, så han sender signal ligesom det til Chatot, og så efterligner den stemmerne, som han vil have. Nå, jeg gætter på, du har regnet det ud. Du er rimelig sej. Og der er, er der andre signaler, du bruger? Ja, det er der egentlig, men det har jeg ikke tænkt mig at give dem alle sammen væk. Hvad vil der være sjovt med det? Jeg tror, jeg vil komme tilbage til min omklædningsrum nu. Okay, hvad sker der ellers? Jeg tror, at det næste prøve skal til at starte. Lad os gå over og tale med Iro. Hiro? Så vi har noget med et signal her. Delen skal der til at ske nu. Hvordan går checksene, subcontrol? Vi er klar. Ingen problemer. Okay, lad os prøve den næste prøve så. Er du klar, Tim? Yes. Okay, lad os få hut-hut klar til signalet. 3, 2, 1, og go! Hut-hut! Pikachu, calm down. Doesn't this music move you at all? You must have a heart made of stone. Yeah, yeah. You've shown the world that you're very sensitive, so you can stop now. Hey, Tim, do you think you could get your Pikachu to be a little more quiet? See? And cut! That was wonderful! Oh, you were amazing, Karina! Thank you. Your music is so beautiful. It really was. Backstage, she's humble and modest, but when she performs, she's proud and confident. That duality makes me breathless. Not the performance? Hear me now! I declare that one day she and I will perform on stage together. I can't believe this. What's next? Wow, kan vide, om det er Karina og Pikachu, der synger sammen på caféen senere. Det var smukt, Karina. Tusind mange gange tak. Bare gør den samme ting, når det er det rigtige optagelser. Okay, det er på tide, vi kalder på Olga og Max. Og jeg kan godt lige ind og sige, at de er klar. Eller siger, at vi er klar. Ja, tusind tak. Og hvor er Maiko? Hvad skal vi gøre i mellemtiden? Okay, det er rigtigt. Kan du putte din violin til backstage lige for nu? Selvfølgelig. Hvor er Maiko henne? Der er et eller andet lusket. Og hvorfor venter vi? Hvad sker der nu? Ved du hvad? Jeg forstår ikke, hvor Maiko er. Men tusind tak, fordi jeg har set med. Efterlad et like, hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg super glad. Det her, det er Detective Pikachu. Og ja, skriv nogle kommentarer nede i kommentarfeltet, nogle spørgsmål, så kan det være, at I har en chance for at komme med i et afsnit. Vi ses. Hej.